Halløj derude. Jeg vil lige lave en setup video, og jeg har Victor med. Og jeg har Jeppe med. Hej. Yes. Okay. Sig nu stille. Jeg har et tastatur. Jeg aner ikke, hvad det hedder. Men det jeg ved, det er, at det er fra Logitech. Yes. Og ja. Så går vi videre til min musemåtte. Det er en SteelSeries. Pro Gaming Quick Mini. Fordi at jeg har ikke brug for den store handicap-model, som der fylder hele bordet for at kunne spille Counter-Strike bedre. Men ja. Jeg har min mus, Logitech G500. Og det kan helt klart anbefales. Yes. Jeg har et Creative højtaler sæt ting med bass nedenunder bordet. Ja. Og jeg har min crappy computer. Ikke en gamer. Det er bare en gammel. Ja. Shh. Og men den kan køre Minecraft, og det er det, jeg bruger den til. Og jeg har en skærm. Igen en, jeg ikke ved, hvad hedder, men den er fra Dell, og det er det, jeg ved. Shh, til nu stille, Victor, jeg optager. Jo, I kan også gå ind og tjekke min ven Victors kanal ud. Der kommer, hvad er det hedder, link i description. Og der er mit headset. Det er Creative Fantasy One. Og det er fint nok. Jeg skal snart have købt et nyt. Men det er i hvert fald det, jeg har. Den hedder Viggo og Martin. Og nu siger du stille, okay? Tak. Og her der er nogle vægte til min mus. Fordi at, hvis man lige vender den om, så er der vægte i. Der. Hvorfor skal der ikke vægte i? Fordi at så kan man spille bedre. Jeg ved ikke. Og fordi at nu optager jeg. Og mit kamera til, hvis jeg på et tidspunkt skal livestream, så bruger jeg det her. Og det er jo fint nok, ikke? Monster. Og Monster. Yeah. Cola. Yeah.